denne unboxing af den nye iPhone Lightning Dock. Den ser sådan ud, boksen. Så lad os prøve at få den op. Det her er simpelthen den nye iPhone Lightning Dock. Du har papiret af. Sådan her ser den ud. Den er lavet simpelthen til alle iPhones og også iPod Touch med Lightning på. Der følger ikke noget Lightning kabel med, men når nu man har købt sin iPhone eller iPod, så er der jo fuldt kabel med. Ja, til. Man kan også, som det var, sætte ledning til, så du kan spille på højttaler, eller man kan sætte den til sin egen høretelefon. Så tager man ellers bare sin iPhone og sætter ned i. Som I kan se, så er det lavet sådan til en lille bule op her. Og der er simpelthen sådan, så man kan, når man lader, stadig have et cover på. Så man tager et ganske almindeligt cover på. Og kan plukke den ind. Og den stadig godt kan sidde på. Nu når det er en Lightning Dock, så tænker man jo måske, at man også godt kan få puttet en iPad på, og det vil jeg ikke anbefale, fordi den er ikke skudsikker til at kunne have en iPad på, så meget kan den ikke. Så hvis man putter en iPad 4 eller de to nye iPad Air, så vil den måske vippe, men hvis man bare tager en almindelig iPad Mini, så kan den godt nogenlunde holde. Den er meget skridsikker, så hvis nu der skulle komme et eller andet lille vindpust, bliver den formodentlig gerne stående. Hvis nu med et eller andet måske kommer et eller andet vindpust, der gør det, så vælter den til gengæld også. Det var altså den nye iPhone Dock.